Kommunen har netop fejret, at Johan Bagnes plads er blevet en grøn oase med bærbuske og bænke. De første 500 på pladsen fik gratis pølser, brød og sodavand. Det var en stolt rådmand, Christian Würtz, som serverede gratis pølser og holdt åbningstalen. Vi skal jo bruge den her gade, og en af de bedste ting ved at tage på stadion, det er, når man går ned af stadion, er det. Og den oplevelse, den kan vi godt gøre længere. Vi kan godt gøre det sådan i Aarhus, det ser man masser af steder i Tyskland for eksempel, at der er et kæmpe leben omkring stadion, inden kamp går i gang og efter kamp. Og sådan et sted som det her, jamen, det kan vi jo bruge til at komme og spise en pølse, drikke en øl sammen med vores venner, inden vi går til kamp. Nu er vi en kommune, så vi uddeler ikke øl, men andre kunne få en god idé. Jeg vil godt lige byde jer alle sammen velkommen til det her arrangement. Mit navn er Christian Würtz, jeg er rådmand for teknik og miljø. Og det vil sige, at det er mig, der sidder inde på rådhuset og har ansvaret for alle de vejarbejdere, der martrer aarhusianerne hver dag. Det, der er pointen med de ting, vi går og laver, det er selvfølgelig, at det skal være nemmere at komme rundt i byen som trafikant. Men vi vil også meget gerne gøre sådan, at vi får flere steder i vores by, hvor det er rart at opholde sig, når vi alligevel er i gang. Og det her, det er et eksempel på det. En af de ting, jeg synes er fedest ved at gå på stadion, det er at gå på stadion ned ad Stadion Allé og glæde mig til kampen. Og hvis man har prøvet at være til fodbold, for eksempel i Tyskland, så ved man, hvordan det summer rundt omkring stadion i timerne før og efter en fodboldkamp. Det kunne vi godt bruge noget mere af i Aarhus. Også fordi det nogle gange er sådan, at forventningens glæde rent faktisk er den største, når man skal prøve stadion. Og det har sagt af en, der desværre har været modgangsfan i virkelig, virkelig mange år. Men det her, det kan man bruge det her sted til, og det kan man jo også bruge alle de aftener og alle de eftermiddage, hvor AGF skal spille, og hvor vi ikke lige er her. Og så håber jeg, I får en rigtig fin eftermiddagsstund her på Bagnes Plads. Tag den i brug, også jer, der bor i nabolaget til daglig. Det er det, den er her for.